Pænt goddag. Mit navn er Kåre Johannesen. Jeg er historiker og foredragsholder. En af de ting, der altid har interesseret mig helt vildt meget inden for mit fag, det er forholdet mellem historien og fiktionen, om fortællingerne over for, hvad der rent faktisk skete. Derfor er det mig en utrolig glæde, at det fortræffelige projekt Litteratur ved Præstø Fjord har inviteret mig til at komme og snakke om lige netop dette emne. Lørdag den 26. juni kl. 16 på Café Sweet & Coffee i Adelgade, der går jeg på scenen sammen med den uimodståelige Annelise Marstrand Jørgensen, der jo har skrevet et væld af fortræffelige historiske romaner. Og så skal vi pingponge lidt frem og tilbage og snakke lidt og prøve at angribe det her emne fra så mange sider, vi nu har overskud, tid og mulighed for. Det bliver fantastisk. Så to tommelfingre op til Litteratur ved Præstø Fjord. På gensyn, det bliver en fest, gør det.